kun til at køre et tog i timen mellem Aarhus og København, så betyder det altså, at omkring 300 passagerer skal enten klemmes ind i de her i forvejen fyldte tog, eller også så skal de finde nogle andre måder at komme til København på, hvis det er der, de skal hen. Tak skal du have, Lasse Hørby. Og så kan jeg sige god aften og velkommen til dig, forhandlingsekspert Kjeld Jensen. For dig at se, hvad er det så, der er vigtigt, hvis man skal sætte sig ind i sådan en forhandlingssituation, og den skal ende med at blive en god forhandling? Rigtig meget tillid. Generelt ser vi rigtig mange af de forhandlinger, vi er involveret i at skal støtte, som ikke fungerer. Det mangler åbenhed og mangler tillid. Det vil sige, at parterne prøver ikke at finde ud af, hvad den anden part reelt set gerne vil opnå. Man sætter sig ikke ind i modpartens situation. Man prøver ensidigt at opnå det, som man selv gerne vil. Så manglende åbenhed, manglende tillid og manglende fokusering af interesse for en modpart, det er oftest det. Er det så det samme som at sige, at alle de ting, som du siger her, skal til for en god forhandlingssituation, det er så det, der er gået galt her? Der er ingen tillid, for eksempel? Jeg er ret sikker på, at der ikke er en tillid de her to parter imellem. Og så er der en anden ting, de uden tvivl mangler. De mangler rigtig tit ofte spillereglerne for en forhandling. Det vil sige, inden forhandlingen er gået i gang, har man ikke sat sig ned og fundet ud af, hvordan skal vi forhandle den her forhandling. Og jeg kan bedst sammenligne det med, at den ene part sidder og spiller tennis, og den anden spiller skak. Det bliver rimelig svært at spille med hinanden. Så hvis ikke man har forudsætningerne, åbenheden og tilliden på plads, vil vi aldrig kunne lykkes nogen steder. Vi har et interviewklip her med, hvad det er, parterne de diskuterer, sådan set fra hver side af bordet. Lad os lige prøve at se nærmere på det. Vi har opfordret vores medlemmer til at genoptage arbejde både i dag og i går, og vi vil opfordre dem til i morgen tidlig også. Det er selvfølgelig nogle krav, som vi har haft i over et år, som alle i DSB kender til. Og blandt andet en pensionsindbetaling af samtlige løndele, som alle andre har. Og det er noget, vi er blevet stillet i sigt, og det ønsker man åbenbart ikke at forhandle. Det kan gå begge veje, så jeg håber på, at det bliver en konstruktiv løsning, vi får, og det tror jeg på. Hvad tænker du om det, vi hører her? Jeg oplever det lidt som et spil for galleriet. Det vil sige, at man bruger medierne til at forhandle. Man sætter et pres på, man holder et gidsel, og gidslerne, det er jo alle os, der er danskere, der skal ud og køre et tog. Så det vil sige, at man prøver ligesom at få den anden til at blive the bad guy, altså finde en skurk i den her sag. Men de siger jo, de er ked af det. Ja, men det skal de jo sige. Hvad så skulle de ellers sige? Men hvad kunne de ellers gøre så? Altså, er det ikke, hvis man nu skulle se det fra arbejdstagers synspunkt, så er det vel det bedste tidspunkt på hele året, at man som DSB-ansat kan gå ud og sige, nu gider vi ikke mere, vi skal have vores krav opfyldt. Det kedelige i sådan en situation som den her, det er bare, at vi får dybest set 3 tabere. Altså en arbejdstager, som ikke får noget igennem, en arbejdsgiver, der ikke får noget igennem, og så har vi hele befolkningen, som bliver holdt i gidsel og får en masse vanskeligheder. Det vil sige, at der er ikke nogen vinder, og vi får en masse tabere ud af den her situation. Så det er ren prestige og varm luft, der i øjeblikket foregår, frem for at lave nogle reelle, konkrete resultater. De har jo haft rimelig lang tid til det. Er det normalt, at der kan gå så lang tid om en forhandling? Nej, nogle gange er der den misforståelse, at store forhandlinger skal tage rigtig lang tid. Jeg vil sige, hvis det er kompetente forhandlere, selvom vi sidder i en meget stor forhandling, kan det faktisk klares rimelig hurtigt. Altså vi ser jo nogle vældig økonomiske forhandlinger i EU i øjeblikket, der bliver klaret på ganske få dage, og her har vi en forholdsvis lille forhandling i den her sammenhæng. Så det her handler i mit optik mere om, at der er nogle parter, der reelt set ikke rigtig vil. Altså der er måske noget mere princip eller politik i det, end det handler omkring et reelt resultat. Jeg tror heller ikke, det er et tilfælde, at vi er rigtig tæt på jul, og parterne lige pludselig nu oplever, at den her sag bryder sammen, og vi har nogle tog, der ikke kører, fordi det skaber jo en større opstandelse, hvis nu det foregik midt i september. De kalder det også selv en principsag. Er det oftest principsager, der går i hårdknud på den her måde? Det er i hvert fald principsager, der er årsagen til, at mange forhandlinger er blevet ødelagt. Altså i stedet for at kigge reelt set på, hvad er det for en gevinst, hvad er det for en værdi, vi kan skabe alle sammen, så er de her to parter involveret det, vi kalder et nulsumsspil. Det vil sige, at den ene succes skal ske på den andens bekostning. Så man er ensidigt fokuseret på, hvad er det, vi kan vinde, og så er man ret ligeglad med, hvad de andre kan tabe. Og så lander vi i sådan en situation som den her, hvor vi bliver fastlåst, vi ikke kommer videre. Det vil sige, at vi får ikke skabt nogle resultater. Så principsag kunne man også kalde stædighedssag, eller hvad? Ja, vi vil godt kalde det stædighed. Jeg vil ikke engang kalde det vedholdende, jeg vil kalde det stædig, ja. Og der er ikke nogen tegn på, som regel i principsager, at der er nogen, der er interesseret i at mødes på midten på en eller anden facon? Altså det, jeg vil gøre i den her sag, jeg vil for eksempel skifte de personer, der er involveret, sætte et andet galleri ind, prøve at få nogle helt andre mennesker på plads, eller sætte en mailer eller mediator med en, der skal forsøge at hjælpe det her fremad. Fordi de personer, der er her, der er sikkert gået fuldkommen personfnider i det nu, så nu er der gået så meget fornærmelse og personlig machofølelse i det, så nu kommer man ikke videre. Er det ikke forholdsvis mærkeligt, i mangel af bedre ord, at så stor en virksomhed, som har konsekvenser for så ekstremt mange mennesker, og så i juletiden, ikke allerede har gjort det for længst? Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi jeg kender ikke de involverede parter, men der findes rigtig mange ubevidst inkompetente forhandlere. Alene det, at det har strukket sig over så mange måneder, og at det går i hårdknud op til jul. Helt afgjort. Ja, det er en lidt forbløffende ting, vil jeg sige, at man ikke har fået løst en sag her en lille smule tidligere. Kjeld Jensen, tak skal du have. Tak.